Okay, Steffen Klarskov, så vinder vi 6-3 over Rødder i dag. Hvad skal man mene om sådan en kamp? Ja, jeg synes, vi skal mene om de første 40 minutter. Ikke godkendt, men godkendt sidste 20 minutter. Hvad er det, der lige tipper det til vores fordel, så vi hiver den der sådan rimelig sikre sejr hjem? Jeg synes, altså set over 60 minutter, synes jeg, vi er det bedste hold, men det er klart, at vi skal ikke give dem for lang snor. Vi skal være villige til at arbejde hårdt, især de første 40 minutter. Man kan sige, at hvis vi er uheldige, så scorer de i powerplay, men vi straffer dem og scorer 2 mål i undertal, så det er jo positivt. Sådan som vi lige kan se det, så har vi nu fået point i 12 kampe i træk. Hvad er det, der gør, at vi er inde i sådan en stime der? Ja, jeg synes, det viser god stabilitet for os og for vores side. Vi vil gerne spille angrebsishockey, og jeg synes, vi lykkes med det langt hen ad vejen. Ja, vi skal stadig ligge på selvfølgelig, men det er klart, at vi er inde i en god bølge lige nu, og vi har været forholdsvis gode til at tage point næsten hver kamp hele sæsonen. Et par enkelte svipser, hvor vi har haft en lidt grim smag i munden efter kampene, men jeg synes generelt har vi været gode til at tage point, og det synes jeg, det viser god stabilitet. Det ser ud som om lige i øjeblikket, at lige præcis i toppen der er mere end et hold, der sådan byder sig ind sammen med jer. Esbjerg er på vej også. Hvordan ser du lige præcis den trio der ligger deroppe nu? Jo, men det er klart, det er jo også et tophold, det ser vi. Vi tabte selv i overtid til dem i onsdags, ikke? Og de blander sig på. Vi skal stadig huske på, at det er en liga, hvor alle kan slå alle, og man skal være vågen. Jeg tror, at Aalborg slog Sønderjyske i dag på hjemmebane, ikke? Så man kan sige, det gælder om at være klar i hver kamp. Der er ingen nemme kampe. Næste fredag, så er det sådan en helt stor kamp. Sønderjyske kommer her. Revanche skal vi have og alt muligt, men man har mulighed for virkelig at bringe sig foran der. Hvordan ser du lige det opgør? Jo, men det bliver jo et kæmpe brag, selvfølgelig. Det bliver formentlig, som du selv siger, om at ende nummer 1 efter kampen, ikke? Så en rigtig 6-pointskamp med forhåbentlig fuldt hus her, og det bliver sjovt. Tillykke med sejren.